det var det byggeprojekt. Køge har fået et nyt vandværk, som vi kan se her. Super flot vandværk. Og det har vi fulgt fra start til slut. Vi har, som I kan se op i baggrunden her, der var den, haft et timelapse-kamera stående. Hele projektet, hele perioden. Og lige midt i starten af januar er filmen færdig, og så får I mulighed for at se den. Så jeg har et timelapse-kamera, der søger en ny byggeplads. Et nyt langvejt projekt med store forandringer. Så hvis du har det, så sig til, så kommer jeg ud og giver et tilbud og sætter gerne et kamera op ude hos jer.